Velkommen til denne her lille lektion i de tyske modalverber. På dansk kalder vi modalverberne mådeudsagnsord, og i dag skal vi først og fremmest se på modalverberne i nutid. Det første af de modalverber, vi skal se på, kommer her. Det er verbet dürfen. Dürfen betyder at måtte, det vil sige at have lov til noget. Det er, at man har tilladelse til at gøre noget, der er noget, man gerne må. Her kan vi se, at tommelfingrene er vendt i vejret. Vi må gerne. Og man kunne for eksempel lave en sætning som Du darfst gerne noch einen Kuchen nehmen, som betyder, du må gerne tage en kage mere. Det kan selvfølgelig også være, at der er noget, vi ikke må, og det kan vi også godt udtrykke med verbet dürfen. Så skal vi så bare bruge et ord som nicht eller kein, for eksempel. Wir dürfen hier nicht rauchen. Vi må ikke ryge. Dürfen altså betyder at måtte noget, have lov til noget. Det næste modalverbum, vi skal se på, er verbet können. Können minder meget om det danske verbum kunne. Det betyder, at man er i stand til noget, der er noget, man godt kan. En kompetence, man har. Om de to mennesker på billedet her, kunne man for eksempel sige, Sie können Ski fahren. Altså, de kan køre på ski, eller løbe på ski. Hvis der er noget, vi ikke kan, kan vi udtrykke det med können, men selvfølgelig skal vi så udtrykke, at det ikke er en mulighed, som i for eksempel, Ich kann nicht schwimmen, jeg kan ikke svømme. Det næste modalverb, vi skal kigge på, er verbet mögen. At kunne lide, eller på moderne dansk, at like noget. Mögen findes også i en anden form, der hedder möchten, men den skal vi ikke kigge på lige nu. Grundformen er mögen, og den kan vi bruge i nutid. I for eksempel en sætning som mag zombiefilme. Han kan godt lide zombiefilm. Hvis man nu ikke kan lide den slags film, kan man også godt udtrykke det med mögen. For eksempel i en sætning som Wir aber mögen keine solchen Filme, som betyder, men vi kan ikke lide sådan nogle film. Altså mögen sammen med keine, ikke nogen. Det var verbet mögen, at kunne lide, synes om noget. Det næste modalverb, vi skal se på, er verbet müssen. Müssen må ikke forveksles med dürfen. Müssen betyder ikke, at man har lov til noget. Müssen betyder måtte, men i betydning at være nødt til at skulle noget. Der er noget, der er nødvendigt. På skiltet her kan vi for eksempel se, at der står Sie müssen links abbiegen, og det betyder altså ikke, at du må gerne dreje til venstre. Det betyder, at de skal dreje til venstre. Det er altså ikke en mulighed at gøre andet i det her tilfælde. Vi er nødt til det. Vi kan også lave sætninger som Sie muss heute Hausaufgaben machen, som betyder, i dag er hun nødt til at lave lektier, i dag skal hun lave lektier. Det er altså ikke noget, hun har lov til, men noget, hun skal gøre. Så müssen udtrykker en nødvendighed. Det næste modalverbum er sollen. Sollen er, når der er noget, vi bør gøre. Nogle gange kan vi også godt på dansk udtrykke det med skulle, og nogle gange, når vi på dansk siger, at vi bør noget, så mener vi egentlig, at vi skal. Det samme kan vi udtrykke med det tyske sollen. På det her billede kunne det være, at kvinden i den røde bluse siger, Du solltest mehr Sport treiben, hvilket betyder, du burde dyrke mere sport. Vi kan også lave en sætning som for eksempel, Ihr sollt nicht zu spät kommen. I bør ikke komme for sent, og på den måde er det underforstået, at man skal komme til tiden. Altså burde er sådan en indre nødvendighed, noget man bør gøre. Her kan man se, at jeg har sat den i sådan en form for
datid, solltest, ligesom at vi på dansk også kan sige, du burde gøre noget, i stedet for at sige, du bør. Hvis vi har lavet den helt almindelig nutid, hvilket vi kan ændre den til her, så kan vi så sige sådan her, du sollst mere Sport treiben. Du bør dyrke mere sport. Det næste modalverbum er wollen. Det er også det sidste, vi skal have i denne omgang. Wollen minder om det danske ville, men man skal være opmærksom på, at man ikke kan bruge det til fremtid. Wollen er en vilje, altså når der er noget, man gerne vil, noget man har rigtig meget lyst til. Her på billedet kan vi se, at man trykker på den her knap, hvor der står, ja, das will ich. Som altså betyder, ja, det vil jeg. Hvis der er noget, man ikke vil, kan man også godt udtrykke det med en form af wollen. For eksempel i sætningen her, wir wollen nicht heiraten, som betyder, at vi vil ikke gifte os. Så man kan altså også godt bruge det til at udtrykke noget, man ikke vil. Modalverberne har en særlig bøjning på tysk. Det har de også på dansk, der hvor de også er meget uregelmæssige, og på samme måde er de altså også uregelmæssige på tysk. Det betyder, at de i nutid ikke ligner de andre tyske verber i deres bøjning. Vi kan se her, at for eksempel formen i første person, altså ich, nutid, ikke har noget e på. Så det er altså ikke ligesom ich habe, ich sehe, ich gehe, ich kaufe. Der er ikke noget e på, det hedder simpelthen bare ich kann. I anden person får vi st på, ligesom vi kender det fra almindelig regelmæssig bøjning. Men igen i tredje person ental får vi ikke noget t på, ingen endelse på, blot er, sie eller s kan. Og når vi så kommer ned i flertal, så sørger man om ikke formen også skifter vokal, eller ordet, skifter vokal, så vi altså her har wir können, ikke længere noget a. A'et det hører kun til i ental. I flertal har vi vokalen o med umlaut, wir können, ihr könnt, sie können. Heldigvis er det sådan, at mønstret gør sig gældende hele vejen ned gennem skemaet, så vi altså, når vi har ich kann uden e på, så har man også ich muss, ich soll, ich darf osv. I kan se skemaet i jeres grammatikbog, alles in allem, på side 60. Der har I hele oversigten. Så det var en introduktion til de tyske modalverber i nutid.